Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det torsdag, og det vil sige i morgen er det min yndlingsdag. Fredag, der har vi slikdag. Men lige nu er vejret bare helt perfekt. Solen skinner, og fuglene synger, han har sagt. Så jeg skal over have mine børnebørn. Jeg har simpelthen skrevet her til morgen. Klokken er kun 10, og jeg har skrevet her til morgen til Nadia Michelle, der er sammen her i Jyllinge i Nadias hus, om jeg må komme over og hente vores to børnebørn, Holly og Mason, og gå alene i centret med dem. Sådan en rigtig mormordag, hvor jeg bare er alene med vores børnebørn. Og det måtte jeg godt. Så jeg tror faktisk, jeg går til Nadia og Michelle nu og henter børnebørnene, og så går jeg i Jyllingecentret, og så kigger jeg på hamsterting. Og noget andet spændende blomster, sådan lidt hvad jeg nu finder på. Måske køber jeg et kanelbrød med hjem, fordi Malle skal have en veninde med hjem i dag fra skolen. Så se med på videoen, men inden jeg går, skal jeg lige vende kalenderen. I dag er det den 13. februar. Og det er heldigvis ikke fredag den 13. Og jeg når desværre ikke at vise hamsterne her til morgen i hvert fald på videoen. Nu må vi se, hvor lang videoen bliver, om jeg når at vise det, når jeg kommer hjem på den her kanal. Ellers så laver jeg en lidt senere dag på vores familiekanal, Sanne Ville Family, hvor I kan se, at de får hamstertingene. Ja, men se med, jeg kører over nu og henter børnebørnene. Der fik jeg hentet børnebørnene Mesa. Kan du smile til mamma? Han gider ikke. Mobil? Nej, men jeg har lige tabt den her. Og mit panserglas gik i stykker, Holly. Den ser meget ny ud. Ja, men nu er der ikke panserglas på, så nu skal jeg virkelig passe på, at jeg taber den. Fordi så kommer der til at være risik, at du har taget læbestift på. Ellers skal jeg have noget. Lige tage den ind på. Ja, du er sød. Må mamma få et lille smil, Holly. Kan du få ham til at smile? Hvad står Mason? Nå! Ej, hvordan kunne du gøre det? Fordi vi har lært det. Prøv igen. Hvad står Mason? Så stor! Til sit dagkak. Ej! Den plejer jeg godt til hende i øret. Prøv at sige det igen til ham. Dagkak. Kan du sige gagak? Kan du vel ikke? Jeg har den igen. Nå, hvor er I søde. Så gør vi lidt videre. Hvornår slukker du videoen? Det gør jeg lige om lidt. Æg? Nu skal vi lige ned i centret. Mamma skal købe noget til hamsterne. Æg? Vil du gerne op og sidde i barnevognen? Ja. Men hold i. Tror du, barnevognen kan holde til det? Ja, så du kunne sidste gang, hvor Mason sad der, jeg sad der, eller Mason sad der. Åh, jo, men det er også et halvt år siden, men vi kan godt prøve at sætte dig op i sådan en masse. Men det er jo den samme barn med barnevogn. Ja, det har du. Så det er jo. Jeg kan i hvert fald ikke sidde hernede. Åh, skal du sidde bag masen? Men masen har jo sele på, så jeg ved ikke, om vi kan rykke ham. Kan du godt sidde her? Ja, det kan jeg da godt. Så prøver vi, Holly. Hvis du meget gerne vil. Jeg tager min sko af. Nej, jeg prøver. Nej, for det bliver for besværligt, skat. Jeg prøver lige. Så er jeg ude i det her super flotte vejr, og der er der ikke noget bedre end at stå tidligt op og nyde sine børnebørn. Det er da bare livet. Og sikke et vejr i dag. Der skal jeg gå med 10.000 skridt. Ja, det er i hvert fald rigtig forår, Holly. Og vi bor sådan et dejligt sted her i Jyllinge. Ja, det er så dejligt i solen, og vi skal også bare udnytte, at vi bor i Jyllinge så tæt på hinanden. Jeg har aldrig nogen dejligt. Til at være alene med sådan et træ. Med træ, hvad? Ja, du har været sammen med mormor og passe dig og Mason, ikke? Ja, det er lang tid siden. Jeg har aldrig prøvet at sidde bag Mason. Har du aldrig prøvet at sidde bag Mason i barnevognen? Nej, fordi jeg sidste gang, så tog Mason der. Åh. Hvor sad Mason sidste gang? Derovre. Og så ja. Det er rigtigt. Ej, hvad ser I søde ud. Må vi også fjerne den lille bamse eller noget lakker? En lille ting. Skal vi aftale det? Må jeg gerne vælge et drengelakker til Mason? Ja, en lille ting. Ej, der ser et stjerneskud. Et stjerneskud? Hvorhen? Det der hvidt, der kører op derovre. Nå. Hvor er det med? Et stjerneskud. Jeg kan altså ikke se noget. Nå, det er oppe i himlen. Ja. Det er oppe i himlen. Det er et fly, Holly. Ja. Det er et fly, der er på vej op. Hvordan kan det lade sådan nogle lyde? Det er røgen fra flyet. Når det stiger op i luften, så kommer der røg. Ja.
Ikke? Og det er også, når I står til London. Ja, så var der også røg ud af flyet. Ligesom der er røg ud af en bil. Ved du, jeg så... Nej, skal... Nej. Han ikke have. Han er altså en rigtig lille... Jeg kiggede på mig før, når jeg stod i seng, og så var det, jeg bare kastede ud. Men jeg kan sige, hvad det skal i, fordi jeg ved, hvor godt var med til I må få en tebolle, når vi er på vej ud. Jeg skal sige, hvad det skal i, med. Om en tebolle skal, er der bare en tebolle. Jeg tror ikke, der skal noget i tebollen, skal. Hvad tænker du på? Men jeg kan sige noget. Ja, hvad... Vi skal have en bolle med ind og en bolle med rosiner. Ja, det er rigtigt. Man kan jo også få med rosiner. Det må du gerne sige, bæren. Fordi jeg skal have med rosiner, men jeg skal ikke have noget. Ej, hvor du kender Mason, hva'? Hvor mange år er du? Er du 6 år, Holly? Ja, du er også en stor pige. Han er 1 år, Mason, ikke? Og så er han 2 år. Ja. Jeg glæder mig, så kan jeg være 4, og jeg er 8. Så kan I bedre lege sammen? Ja, og så hvis Mason løber efter mig, så kan jeg løbe hurtigere end ham. Ja. Og jeg kan faktisk også hoppe højere end ham. Kan du? Jeg kan lige hoppe mellem mine ben. Ja, det bliver også dejligt, ikke? Mhm. Han ser lidt træt ud. Men bare fordi han lige står op. Nå. Er du træt, Mason? Hvad for øjne har Mason? Brune. Ja. Hvad for øjne har du, Holly? Det kan jeg ikke huske. Det er forskellige grønne og blå. Er de flotte? Hvad er de? Hvad siger du? Hvad siger du til Holly? I kender vist hinanden rigtig godt. Skal vi se på ting til hamster, Holly? Så skal du lige gå lidt længere ned, skat. Nu er vi som sagt i Kvickly. Og vi er lige ved at se på ting til hamster. Ja, jeg tror, det er mere til hunden, Holly. Ja, hvor? Fordi til katte. Der er en kat på, fordi katte kan jo godt lide mus. Men der står en hund, og det betyder... Jeg tror både, det måske kan være til hunden og katte, men jeg tror hvis der er en kat på, det er til katte. Nå, det er to værre der, fordi der er en hund der. Det er fordi, der er hundemad der. Ja, men skal vi lige prøve at gå lidt længere ned og se, om vi kan finde noget til... Hvor er der almar kysen her? Ikke sådan noget der, skal det... Men det er fordi, Michelle er skum. Ja, men det skal vi ikke have. Nu skal vi lidt længere ned og kigge på hamsterting. Hvordan ved du, hvor de her? Det ved jeg ikke, så drikker mormor ikke, vel? Men nu skal vi lidt længere derned, skat. Der er lige sådan, Michelle drikker. Hun har det. Hun drikker den fra den der op, den der. Ja. Efter hun. Men nu skal vi derned, skat, og kigge på hamsterting. Kan du gå forrest, for der er ikke så meget plads. Yeah. Ikke så meget plads. Jeg ved heller ikke, om de har noget til hamster, men det håbede jeg da lidt på. Jeg håbede, de havde noget til hamster. Det er til hunden, det her. Har de ikke noget, Holly? Nej, tror jeg. Her er der kaniner og fugle. Jeg har kaniner. Men der er altså ikke... Jeg har der bare. Åh, rolig skal. Du må ikke vælte noget. Jeg tror lige, vi skulle samle legetøj. Ja, men du har mere noget hamsterlegetøj. Men det er fordi, jeg har det der, så jeg behøver noget. Jeg har det der. Jeg kan altså ikke rigtig se noget til hamster. Jeg synes også, du kunne være sjov, hvis der var sådan noget hamsterlegetøj. Nå. Hvad kan Mason? Han kan nu. Hvad kan du lære ham? Hvad er du om at række tungen? Det tog han før. Kunne han? Ja. Mason? Kan du? Hvad kan du? Hvor stor er Mason?
så store. Ej, giv mig min sutrolle, siger han. Nu bliver han sur på dig, hvis ikke han får sutten. Sådan. Han tager bare min hånd. Ja, du er en stor pige, Holly. Du er også 6 år. Og det er faktisk nemmere, når den der er nede. Fordi det er bedre at se, om jeg kan have nogen mennesker. Skal vi ikke finde en lille slik ting til at hæve? Hvorhenne? Skulle du bare se, når jeg købte til Malla 4 i går? Hvad var det? Skal jeg vise dig, hvad Malla 4 de fik i går? De fik sådan en hver i lyserød. Så er der slikpinden i, og så kan man dyppe sådan noget pulver. Send sådan en med dig, Mason. Ah, Mason kan nok ikke lide sådan noget. Ej, se jo. Han er for på slik. Prøv at høre ham. Hvad er det? Hvad er det? Han sagde, ej. Ej, det er så tidligt, du ved, hvad slik er. Hvad vil for to? To små ting, vi altså. Ej. Ej, er der slik? Og så min her. Okay. Det er til Mason. Jeg tror da godt, Mason kan lide sådan noget. Ja, det kan han. Fordi han har fået smag det der på min. Bare med en fod. Ja. Ej, Mason, vi skal lige betale med åbner, skat. Ja, vi skal lige betale det først. Du kan godt kigge på den, skat, men vi skal lige betale den først, ikke? Jeg vil gerne blå. Ja. Så går vi videre. Min yndlingsfarve er blå. Er det? Og Mason synes, at grøn. Okay, nå, vi går videre. Hold da Mason åben. Se, han kan selv. Han grinede lige før. Den er ikke åben endnu. Så går vi ud fra Kvickly, ikke? Kan du godt lide bolden? Jeg maler fire hovedet, og jeg skal med hjem. Jeg er hjem på skærmen. Jeg har været sammen med din. Nej, det ved de slet ikke, før de ser videoen. De ved slet ikke, at mamma er sammen med jer i dag. Det er også godt, de ikke ved det, så vil de nok ikke i skole, hvis de hørte det. Det ved du godt. Ja, jeg fortæller Malle og Fjerte. Ja, det gør jeg. Fortæller, jeg har haft hygge i dag med dig og Maserne, ikke? Men hold lige på at se de fine blomster. Mormor elsker blomster. Det er bare til dig. Hvad siger du? Det er bare til dig til mig, fordi så ved det jo, hvad jeg hedder. Nej, jeg siger til, at jeg har haft hygge i dag med Holly og Maserne i dag. Ikke? Det har vi i hvert fald. Hvad hedder din bedste veninde? Hvad hedder din bedste veninde, skat? Nej, bare i det hele taget. Astrid. Astrid, er det en, du går i klasse med? Mhm. Nå. Har du mange venner, Holly? Hvor mange venner har du? Du har Malle og Fia. Astrid og Marie, som der går på den her skole, og Selina, som der heller ikke går på den her skole. Og så har jeg Silje, så har jeg Annelie, så har jeg også Marie, og så tror jeg, at jeg ikke har flere. Jeg har 6 venner. Åh, det er også godt. Dejlige venner, ikke? Og hvad med dig? Skal du ikke snart starte i dagpleje? Han er der. Er han startet? Nå, må mamma få møs? Nej, det må du ikke. Må mamma få møs? Okay, han lægger sig ned. Det må jeg vist ikke. Prøv at spørge, om du må, Holly. Ej, det må du. Må du? Må for mas? Det gjorde han. Må for mas? Nej, siger han. Han siger, har du lige sat det der mas? Okay. Må mamma for mas? Nej, siger han. Han siger, Må mamma for lille mas? Du ved godt, hvad du vil, hva'? Ej, hvor er du så? Må mamma for mas? Må for mas? Han vil have, at vi åbner den der, Holly. Ja, ved du godt, at hamster ikke også, Holly? De kan altså godt lide at bade sand. Kan jeg din også det? Jeg også er der med mit hamster. Med sandbørn. Og så ruller hun sig på ryggen. 4 gange. Men Holly, må mamma også se dit hamster, når vi kommer hjem? Malle og Fia siger, at dit hamster er så tam. Ja. Hedder det stadigvæk Sofia, dit hamster? Nå, det bestemmer du, Holly. Hvis det er dit hamster, ikke også, så er det ikke Amalie og Sofia, der bestemmer, hvad den hedder. Så er det dig.
Og hvis du synes, at den godt kan have Sofia den ene dag og Merle den anden dag, så bestemmer du det. Men det er fordi, at Sofia ikke Sofia, når vi er her, og Merle, når det ikke er her. Jo, det bestemmer du, skat. Nu hedder den Merle, ja. Fordi det ikke er her. Det bestemmer du, lille skat, ikke? Nu skal vi lige se os for her, fordi nogle gange kommer der cykler på vejen her, Holly. Kigger du lige? Mamma, jeg ser det video. Ja? Kom lige tilbage. Okay. For man kigger derop. Det er rigtigt, skat. Kigger derop. Ej, hvor er du klog og dygtig. Du er også snart 6 år, ikke? Ja, allerede. Nå ja, du er 6 år. Det her er heldigvis dit system. Der kører ingen biler herinde. Kun cykler. Hvad siger du? Nej. Har du set en video? Om trafik? Nå, er det noget, du har set i fjernsyn eller på YouTube? Ja. Prøv at se et dejligt vejr, Holly. Solen skinner. Det var sindssygt dejligt, hvor der er sol. Ja. Var det sindssygt dejligt. Og jeg ved ikke, om jeg har sagt på videoen, men jeg har købt en Cola Zero med hjem og et kanelbrød. Til Malle og Fia og en veninde, de skal med på skole. Det ligger hernede. Ej, det er jo helt fladmæst. Det går nok. Nå, det går nok. Det skal spises alligevel. Nå, deler du din bolle med ham? Skal mamma tage sutten? Er det fordi, han har smidt bollen? Åh, han vil ikke have mere, Holly. Men du er altså virkelig sød med Mason. Man kan godt mærke, at I er meget sammen, ikke? Han vil ikke have mere skat. Lad os skynde os hjem til mor Michelle. Der er en hund, der er tilbage. Ja. Og det er Nemo. Du har Nemo, og hvad er nu den anden hedder? Louis. Louis, ja, det er rigtigt. Den er ikke tilbage. Ja, Louis er også blevet stor. Og nu er vi hjemme lige om lidt. Jeg husker, da han var baby. Det han var så sød. Ja, det er han stadigvæk, Holly. Så er vi ved at være hjemme og snakke med Michelle igen, og det har bare været dejligt at låne børnebørnene lidt alene. Det synes jeg er rigtig hyggeligt. Jeg har bare en enkelt lille tynd skive, for jeg må ikke få... Nej, jeg må ikke få det, Nadia. Vil du have på? Nej, jeg må slet ikke få nok hjælp. Hvor kommer du? Ikke før i morgen. Jeg giver dig det er min slikgal, ja. Skal du have noget drik? Jeg havde faktisk rigtig købt det jo til Birte og Mathilde. Nej, ikke Mathilde. Til Fritta, der kommer hjem i dag. Men jeg finder på en anden til dem. Jeg synes også, I skulle have lidt at spise. Smag, det ser lækkert ud, ikke? Mm. Jeg hælder mit ham, der lige om lidt. Må jeg ja. Have den her til dig, hvis det er? Holly og jeg, vi var inde for at prøve at finde hamsterting. Og vi kunne slet ikke finde noget til et hamster. Nå. De har ikke noget legetøj til hamster i Kvickly eller noget? Nå. Hvad er det, skat? Kan du godt lide kanelbrød? Ej, det var bedre med sukker på, hva'? Han skal nok sige, hvad han mener, Nadia. Mm. Jeg måtte ikke få nogen møs. Det vil jeg. Holly måtte. Altså, Holly er som storsøster for ham. Hun ved alt, og hun er så god ved ham. Ikke, Holly? Han gider ikke lige nu. Nå. Hvor stor er Mesa? Mesa, hvor stor er du, skat? Så stor. Så stor. Han plejer ikke at gøre det, når Holly gør det. Ja. Nå, nu gider han. Nej, nej, det skal ikke ned og skæbe. Ej, det kan ikke brød, men jeg rører det ikke. Jeg synes, det er flot her. Ja, ja. Har du ja, Astan har haft det, men i morgen, så må jeg godt få ja. Kanelbrød. Er det dit hamster? Hvor skal jeg den er, hvor gammel er den, Holly? 0. Jamen, er den? Hvor mange måneder er den? Det ved jeg ikke. Nadia, hvor gammel er den? Prøv at holde den. Mm-hmm. Jeg tror, den er 3 måneder. Men pigerne siger, den slet ikke bider overhovedet. Det gør den heller ikke. Kun når man irriterer den. Kan den godt bide? Nej, den bider slet ikke mere. Den tisser. Nå, det gør de jo. Nå, lille skat. Nej, der er en tisser, hun siger. Nå. Jeg passer det på, hun ikke går ned og bor. Så, lille skat, hun er sød. Det er den samme race som... Hun kan faktisk godt bide lidt. Det er den samme race som hun Alex. Hun bider faktisk... Hun bider mig faktisk, når jeg lige skulle til at tage hende op. Gjorde du? Nej, det var det, jeg skulle have hende ud. Og så var det, jeg stikker med min finger ind i vinduet. Nej, hun skal ikke hen til maden. Jeg tror faktisk, vi skal sætte hende. Så stikker jeg min finger ind i vinduet, og så var det, hun snuste til den. Så... Nå, måske er hun ligger og sover, skat. Har du det? Hold godt fast på hende, for hun kan godt hoppe ned. Det er sådan et fint værelse, du har, Holly. Ej, har du så meget til dit hamster? Nej, løber hun.
Ej, du har da meget til det her. Nej, hvor fint. Hamster. Stille og roligt, skørt. Hamster. Ruller hun sig? Ej, du har også et hamster, jo. Ej, det er altså også et fint bur, du har. Malle er første. Ja, jeg tror bare, det er pink. Du rykker hun. Sofie, Malles bur er meget, meget stort. Det er nok dobbelt så stort. Jeg har ikke set. Jeg har set Sofias. Det er ligesom dit. Nå, det er lyserødt. Ja, i lyserødt. Det er rigtigt, det er også købt i samme dyrhandler som dit. Men når vi købte den, så var der ikke noget lyserødt. Nå? Så var der kun lilla og grønt og blåt. Nå, det var der altså. Og så var der også... Var der også lilla i det der jul? Nej, der var faktisk kun et eller to jul tilbage, så den har ikke fået noget jul. Men hvad med Amalies? Amalies har en masse trælegetøj. Det laver træ. Det kan du se, når du kommer på lørdag. Jeg vil ikke holde den. Nej, det skal du heller ikke, hvis ikke du vil. Hvordan ser Amalies ud? Altså, Amalie og Sofie, de er fælles om hamsterne, og de hedder Ella og Eva. Og hvad hedder den ene? Den ene hedder den hvide. Altså, den lille hvide, den hedder Ella. Og den er kun 5 uger, den bider slet ikke. Den er helt tam. Hun er 3 uger. Og så har vi Eva, hun er 9 måneder, og hun bider lidt. Nå, skat, hej. Er du glad? Nu tror jeg, jeg vil slutte Sandes hyggehjerne af for i dag. Kan du sige farvel? Kan Mason sige farvel? Nå. Du vil også snart hjem til Thomas. Vi skal nå at gå endnu en tur i det dejlige vejr. Men tusind tak, fordi I så med. Og det var nok for i dag her på Sanne Ville Family. Sannes hyggehjørne. Skal I se mere til at ske på min familiekanal, der hedder Sanne Ville Family. Tak, fordi I så med.